Tommy er vild med at spille trommer, og det første, han tænker på, når han er fri fra skole, er at komme ned i øvelokalet. Sådan har de andre drenge i bandet der også, og tit når de ikke engang at få skoleuniformen af, inden de går i gang med at spille. Drengene betaler 25.000 rupees for en time i øvelokalet. Det svarer til en 17-18 kroner. Huset, hvor øvelokalet ligger, var før tsunamien i en sundhedsklinik, men det blev fuldstændig smadret, så nu bruger byens unge bygningen til at hænge ud i. Romy har spillet trommer i 3 år, siden han var 11. Før tsunamien spillede han mest pop, men i dag spiller han thrash metal. Musikken er hård og hurtig og langt mere udfordrende.